Jeg finder ud af, at videoen findes, da jeg er i byen med en gruppe veninder. Og en af mine bekendte kommer sådan op til mig og begynder at stønne mig ind i øret, som om han imiterer mine sexlyde. Og jeg spørger sådan, hvad han har gang i. Og så siger han bare ordret, har du ikke set videoen? Alle har sgu da set den video. Der sker det, at jeg har sex med min på daværende tidspunkt bedste ven. Opdager senere hen, at han har filmet det, uden jeg var klar over det. Og derefter har videresendt det til omkring 10 af hans bedste drengevenner. Altså, mit selvbillede blev fuldstændig smadret, efter den video kom ud. Jeg synes, at det var rigtig skamfuldt at vide, at mennesker havde set mig i så intim situation. Før alt det her skete, der var jeg et helt andet menneske. Går meget i byen, fester meget, er meget udadvendt, glad. Efter det så er sket, der er jo på ingen måde den samme. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har været sådan oprigtig glad. Jeg bryder mig ikke rigtig om at gå i byen længere, fordi jeg er pisse bange. Jeg starter med at gå til politiet og anmelde episoden, men da de ikke har gjort noget, går jeg videre til en advokat. Gennem et civilt søgsmål ender vi med en erstatning på 100.000 kroner. Så kan det godt være, at jeg kan aldrig fjerne den fra nettet. Men alt det, som jeg har gjort, da jeg rejste mig op og sagde fra og fik den her erstatning, og alt det, jeg stadig gør, når jeg fortæller historien, så var det for mig at tage kontrollen tilbage.